Ja, Knud, vi har jo været rundt og lede efter julemanden. Ja. Og desværre må vi jo erkende, at vi ikke kan finde ham. Ja, han er simpelthen ikke nogen steder at finde, nogen steder. Vi bliver nok nødt til at sige, at din jul i år, Knud, det bliver uden julegaver. Ej, jeg har lige lovet Poul, at han skulle have mange julegaver. Ej, ved du hvad, cirkusdirektør? Nej. Jeg savner nuller. Jamen, Knud. Ja? Vi tryller da bare nuller frem her. Åh, ja, kan man det? Det kan man da sagtens. Prøv det her, Knud. He sees you when you're... Nuller! Ej, du har mig tilbage. Ja. Poul, kan vi se, nuller han er tilbage. Det er noget med, du har været ude at rejse. Ja, det har jeg. Ja, ja. Du har været i Sverige. Ja. Nordpolen. Ja. Du har været på Sydpolen. Ja. Du er i Grønland. Ja. Har du fundet julemanden? Nej. Har du ikke fundet julemanden? Nej, desværre. Ej, cirkusdirektør, det bliver aldrig jul, når vi ikke finder julemanden. Ej, Poul, det bliver slet ikke jul i år. Knud? Ja. Kan du huske dengang, at vi var ude på godsbanen? Åh, ja, der hvor vi fik rigtig god mad. Ja, der skulle være mednuller. Prøv lige at se med her. Eller kan du huske, da vi var i børnenes hus? Det var skægt. Der var en mega vild karusel. Blev helt svimmel. Eller kan jeg huske dengang, da mig og Mr. Big ville have snibboldkamp i Valby? But a good. So we're good for good. Øj, det var også rigtig sjovt, det der. Cirkusdirektør? Ja? Ved du hvad? Poul, han savner cirkus tværs og lejelandet. Det var også vildt skægt. Ja. Kan du huske, Knud, ude i lejelandet, da direktøren red på den der rodeo der? Åh ja, det var så... You better watch out. You better not cry. Det gik jo helt i maven at være derude. Ej, det var sjovt. Det var rigtig skægt, du skulle have været med. Det var virkelig, virkelig skægt. Ja, det var rigtig skægt, Ulla. Ja, men vi har altså gjort, hvad vi kunne, Knud. Og hverken Ulla, jeg eller dig har kunne finde julemanden. Så jeg er ked af at sige, børn, vi bliver nok nødt til at aflyse gaverne juleaften i år.